velkommen her til What to Watch Backstage. Gæsten i dag er en skuespiller, der kunne fejre sit 40-års jubilæum sidste år. Han er debuterede med En gang strømmer, blev uddannet fra Odense Teater, og så har han været med i serier som, øh, jeg nævner bare i flæng her, Bryggeren, Krønigen og Sygeplejerskolen, og i film som Sort Høst, To Verdener, Kapgang, Hvor Kravene Venner og Hvidsten gruppen som Marius Fil. Og så har han været med i intet mindre end tre Oscar-nominerede danske kortfilm. Det var Ernst og Lyset i 96, det var Valgaften i 98, og nu er det for tredje gang Ridder Lykke, som er den danske kandidat i år. Gæsten er selvfølgelig Jens Jørgens Botak. Velkommen til. Tak skal du have. Og jeg skal lige have det der med navnet. Er det Jens Jørgen eller er det Jens Jamen, så eller? En, en intro der er det fint at lige have det hele med. Ikke? Ja. så kan du bare kalde mig Jens. For det gør de fleste. Så, så det er det Jens. Mig. Ja. Okay. Det er så tilgængeligt. Er der nogen der siger det hele eller hvad? Uh, nej. Hel, uh, nej. Det synes jeg egentlig. Er der nogen der kalder mig Jens Jørgen? Ja, det er der måske nok. Ikke de der skal det være ikke skrab del. eller sådan eller? Nej, ja, nej. Ja, det er jo så så vang, <laughs> ja. Nej, Øhm, som sagt, det er jo altså øh, tredje gang, du er med i en kortfilm, der skal afsted til Oscar, eller der er afsted til Oscar. Øh, er det lige så stort for dig, som det er for dansk film, Jens? Ah, det, nej, det er det sgu nok ikke. Altså, øh, ikke fordi jeg sådan skal underfrankere mig selv og sige, at nah, men jeg er til tage, øh, tage skuespiller, og jeg er, det er teaterarbejder, eller sådan et eller andet. Det har ikke noget med det at gøre egentlig, men jeg, jeg er ikke så så pokkers for hippet på det der hype omkring begivenhederne. Og jeg, jeg ser og priser, heller ikke så og og priser, og. Ja. Altså, jeg er sindssygt glad for at folk kan lide det jeg laver. Altså, det, det må jeg sige, jeg er en sokker for at folk kommer og siger, "Kæft, det er en god film," eller "Nej, hvor var du god i den rolle," eller sådan noget. Det er en, altså, jeg elsker det. Men jeg ved ikke, altså, jeg kender jo også bagsiden af denne medalje. Det er jo virkelig som at tisse i bukserne, ikke? Altså, mm. det er en kort en kort hyldest, og så kan du blive glemt igen. Jeg, altså, jeg ved jo efter, når jeg er 40 år plus det løse, øh, at, at, der er så meget benarbejde i det her job, så, så, og der, derfor skal man, kunne man så sige, at så skal man jo også nyde, når det er det der korte momenter, hvor man, hvor man bare bliver løftet op på en pittestal, og så står man der jubler et kort øjeblik, og så kravler man ned på bagsiden igen. Og jeg nyder det også, men, men det betyder nok ikke så meget for mig, og det betyder ikke for mig, så meget for mig at komme derover og stå i en lån smoking og, og se internationalt ud. Altså, det, det <laughs> Jeg kan skide godt lide vores arbejde, og jeg elsker både at lave film og teater og alt muligt andet omkring det her job. Uh, jeg er ikke så vanvittig optaget af det der. Så du kan heller ikke huske, sådan, hvornår, hvor du var, da du fik der at vide, at Rydder Lykke var, øh, er blevet også nomineret? Jamen, jeg tror, det kom sådan en så Først så læste jeg noget på Facebook om, som jeg så misforstod, som om, at den var blevet udtaget. Så skrev jeg til instruktøren og sagde, at det var da fantastisk, tillykke med det, og det er vel nok stort. Og, så, nej, jamen, den er ikke helt sikker endnu, sagde han. Det var shortlistet. Ja, den var shortlistet. og, så, og så begyndte jeg så at tænke, at så må jeg jo hellere lige følge med. Og, og det, er jo, eksploderet selvfølgelig på Facebook, ikke? for folk er selvfølgelig glade for det. Og for dem, der har stået med produktionen og instruktører osv., og så videre, er det jo en kæmpe ting. Og det kan jo åbne nogle døre at give nogle muligheder, ikke bare herhjemme, men også i udlandet, altså for at pludselig at få et løft. Og det er jo super fedt. Men det kunne det jo også have været for dig, Jens. Det, det, har aldrig trukket. Og, altså, har du drømt jeg, om, eller haft ambitioner om en udenlandskarriere på noget tidspunkt? Jeg har aldrig rigtig sådan drømt om, fordi så tror jeg, at jeg havde været nødt til at forfølge det. Altså simpelthen tage dig over, bo i byen, hvis det var Los Angeles, det drejede sig om. Ikke? jeg har prøvet at være ude, da jeg var i Los Angeles og spillede øh, for fra Betty i starten af 2000. Og hvad var det, fire eller sådan noget? Tre, fire, fem stykker der. Øhm, der havde jeg en agent, som sagde, at du skal da ud og møde nogle af de her mennesker, som, som kaster og så videre. Ikke? Og, og, det prøvede jeg så et par gange, da jeg var ude i Venice Beach med to yngre kvinder, som, som ah, roste det her stykke, jeg var med i. Og ah, jeg var så so gorgeous and wonderful, og de havde to manuskripter, som jeg lige kunne læse, og ah, du kan bare ringe tilbage til os og så blive sådan der. Og jeg, jeg, kunne jo bare mærke, at det, der var ikke noget substans i det. Der, de ville mig ikke rigtigt, altså. Jeg ville bare være en, en, en pølse i rækken af, af en hel masse andre, der, der håbefuldt stod og bankede på døren, ikke? Og jeg... Ah, det, det, don't bullshit og bullshit. Altså, jeg synes, jeg kunne gennemskue, uh, at det ikke handlede om noget. Så var der en seriøs kaster, som både så os i New York, hvor hun også kastede, og så os i Los Angeles. Hun kaldte Kaja og mig ud, og vi havde en snak med hende, og hun sagde, altså helt plain, jeg kan ikke love dig en skid. Kommer der noget, som er inden for det her, din range og din alder og så videre, hvordan du ser ud og alt det der, så vil jeg selvfølgelig kontakte dig. Og det var jo ikke nogen lovning på noget som helst, det var bare sådan, som det er. Men jeg har aldrig drømt om, og flytter det over for en periode, og så går til castings på alt muligt. Det, det har jeg det har slet ikke været inden for mit gebet. Altså, det har det ikke. Du har også haft rigeligt at lave herhjemme, det kan man sige. Det kan man, de kan de man år, sige, jo Nu skal vi skal lige vandre og lykke, ja. fordi at du, der spiller du øh, karakteren Torben. Hmm. Æ, og det er jo, øh, han møder øh, den her anden mand, spillet af Leif André, svensk skuespiller ja. ja. som er inde for at tage afsked med sin afdøde hustru. Hmm. Og så møder han denne her mand, Torben, som jo har en lidt anden tilgang ja. øh, til at være inde på sådan et lighus eller et kapel, eller hvad det nu er. Ja. Æm, hvad er det, han repræsenterer i, i filmen Torben her? Jamen, Torben er jo en mand, der har mistet sin kone, og aldrig har fået sagt farvel til hende. Men sejlulykke. Jeg, jeg kan ikke helt huske, hvordan, hvor meget det bliver fortalt omkring. det. Jeg tror, han nævner det til sidst. Men han, han har aldrig oplevet den der øh, at se hende være død. Så for, han har svært ved at connecte, at hun er for væk, øh, og derfor nasser han sig ind på alle mulige andre menneskers sorg og begravelser. Og, øh, og det er blevet sådan en helt hel, øh, drug for ham, tror jeg, fordi han, han prøver at bryde ind igennem til det der lag, hvor erkendelsen kommer, at hun er væk. Og, og det prøver han ligesom af med forskellige andre døde kvinder. Øh, <laughs> men det er faktisk meget humoristisk samtidig. Ja, det, er det. Med. Det, det lyder jo meget med sorg og tal, ja. men det er også meget humoristisk. Jeg vil sige, at der, der var en enkelt scene, som virkelig fik mig til at skraldgrine. Altså, og det er lidt sjældent, det sker ja. på den måde. Så det er der også i filmen. Ja, men det, det, det er godt disponeret, synes jeg, mm. at den der balance. Og det er jo tit med de her kortfilmsformater, at, at du kan nærmest, når du læser manuskripterne, hvis det er et godt manuskript, Altså, så er jeg parat til altså, lavt løn, whatever. Altså, hvis ved, jeg kan mærke, at der er i øjnene på dem, der ringer til mig, og det, de sender til mig, øh, har noget potentiale, så er jeg på. Altså. Så jeg elsker det der format. Fordi man skal være så akkurat med, hvad man hvad man vil med kortfilmsformatet. Ja, ja. Um, jeg kan rigtig godt lide det, for jeg synes, det, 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 det kræver meget, både af os som skuespillere, men det kræver også meget af instruktøren, øh, til at have gjort sig nogle overvejelser inden han går ind i det. Og, det, og det skal man jo selvfølgelig kunne mærke, når man bliver lokket med en dårlig hyre og et lille hotelværelse i Aarhus og, og virkelig lange dage og meget kolde, kolde dage på <laughs> kommunehospitalet ved Ringgaden i Aarhus og øhm, altså efter, når man kommer hjem på hotelværelset og endelig har fået varmen igen så, så, så runger det jo stadigvæk det der arbejde med med den, det her manuskript det det har været altså super fedt at lave. Det har det virkelig været, og jeg elsker at lave de der formater. som du selv siger, det er jo, altså kortfilm er jo ikke nogen et format, man tjener rigtig mange penge på, heller ikke som, som nej, skuespiller. Nej. Så hvad er det, der får dig til at sige ja til, til øh, de her projekter alligevel? Jamen det er det engagement, jeg, jeg, skal kunne mærke hos de mennesker, der ringer til mig, øh, at, de, at de brænder for det her, og at de vil mig lige præcis i den her rolle. Det, det synes jeg det, det er låggen og hvis manuskriptet så er skidt godt og det var det og det har det været i alle de øh, når jeg er tre også har kortfilm ja. jeg har været med i øh, har, har det været indlysende at det var gode manuskripter øh, og, og ja så er det jo bare at sige ja hvis tiden er der og, og det var den og det var super heldigt at, at det kunne lade sig gøre øh. Fordi altså de så, to andre. siger, jeg laver jo meget. Altså Præcis, os, du har jo os, os travlt. Og... Det er ikke, fordi du ligger og keder dig derhjemme der på sofaen. Vel? Nej, det sker sjældent. <laughs> <laughs> uh -huh. De to andre kortfilm er jo instrueret af Anders Thomas Jensen. Ja. Uh, og du har jo arbejdet med en lang række af sådan de større instruktørnavne herhjemme. Ikke? Hvad er en god instruktør i dine øjne? Uha. -huh. <høm> jeg synes, det kan være mange forskellige ting. Uh, men det er først og fremmest en, som er lyttende, en som har en idé, som har en retning på det, som han hun vil lave, øhm, og så lytter til skuespilleren og fornemmer, når skuespilleren... En Fordi det er jo ligesom det, vi kan bibringe. Det er meget sådan den intuitive øh, fornemmelse af et rum, eller intuitiv fornemmelse af en timing, eller sådan et eller andet. Og så sige ja til, til skuespillerne. Øh, men ikke bare sådan lalle ja. Men, men, men hvis det er en skide idé, en skuespiller har, så er, det sikkert, så er der sikkert noget om snakken. Øhm, sådan åbenhed. Og, men først og fremmest en, en, en retning, altså en, at man fornemmer en retning for den her øh, instruktør, hvad vedkommende vil med den her film. Fordi det med at bare sådan, jamen, nu har vi endelig fået penge til at lave den her film. Nå, jamen det er da flot. Hvad handler den om? Jo, øh, øh, ja, øh, du ved, altså det kan blive jeg har også flere gange sagt nej tak til, til netop også til kortfilmsformatet, hvor nogen har, har ringet, og så har jeg sagt, at jeg synes, der er nogle ting med manuskriptet. Kan I ikke prøve at komme tilbage, hvis I får ligesom, skærpet det lidt mere? Og så er det kommet tilbage, og så er der blevet ændret en replik til noget andet. Du, altså, så kan jeg mærke, så er det ikke mig, der skal være med på det projekt i hvert fald, fordi der, der, der vil jeg altså gerne have, at der er en, en klar retning mm. med det. Hvordan kan du godt lige blive instrueret? Er du sådan en der skal have en fast hånd så at sige, eller kan Nej. du godt lide at, selv at kunne bestemme meget? Ja, jeg kan godt lide selv at bestemme <laughs> meget. Det kan, men, det, men det er klart, at det, det kan man jo ikke altid på film, ikke? fordi du du jo også. Jeg lærte jo også, da vi lavede Bryggeren for eksempel, ikke? Det var jo sådan ligesom en, på den gamle manier, med meget med mærker på gulvet og og så fandt man jo ud af, at hvis du ikke overholdt de mærker, så var du altså ude af framen, eller lyset var pisse dårligt, eller du kunne kigge ud på gangen, hvis du stod forkert. Og, vi kan ikke filme dig derude. Ikke? Altså, det er jo også en disciplin, og det kan jeg faktisk også meget godt lide, at der er den der klare, her skal du stå, når du siger den replik, og så går du hen, og så sætter du dig der, og på den stol, og du skal ikke trække den for langt ud, fordi så og så videre. Det er jo også meget skægt. Og så kommer hele dogmeperioden, hvor man jo lejet på samme måde, kan man sige, som, som, når vi laver teater, ikke? Altså, hvor der jo heller ikke er defineret et rum sådan, hud, sådan helt nalfast endnu. Der sætter man jo lyset efter, som vi finder frem til arrangementet og finder frem til billederne i det og sådan noget. Og det kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide legefornemmelsen, men, men, men øh, øh, jeg, tror ikke rigtig, jeg tror ikke på den der sådan fascistoide, sådan... Det er mig, der bestemmer. Øh, altså, ja, altså, Og så man føler, at man er bare trukket rundt øh, af en eller anden fordi sådan skal det se ud. Eller? Mm. Altså, så instruktøren skal selvfølgelig have nogle idéer, men det skal ikke være sådan, altså helt sådan firkantet uh, storyboarding altså ind i hovedet på vedkommende. Der skal kunne være, synes jeg, rum til at lige åh, det, det, her rum, det, det er skide godt, det, fordi der kan, så kan vi gøre sådan i stedet for, at hvis kisten lige bliver løftet og sådan noget, så, så, kan vi begge to kigge ned i den, eller et eller andet. Ikke? Er der en særlig instruktør, som du synes, du har haft et specielt godt samarbejde med? Øhm nu siger jeg at Niels Arden oplev, for det, ham har jeg lavet øh, sådan nogle ret væsentlige ting, drømmen og to verdener, og også arbejdet med ham på tv og sådan. Og han er stedig om nogen, ikke? Og, og det kan jeg meget godt lide, for så skal du altså selv kridt for at være, for at være, at være, med, ikke? Du skal kunne argumentere for, hvis vi ja, det skal du skal lave noget ændret ud. Ja, for han har fandme gode argumenter for, for at være en, en, detalje, ikke? Mm. Øh, men jeg synes, jeg har været altså, begrundstiget med at arbejde med mange skikke mennesker, altså, det synes jeg, det, det har været... Og nu fik jeg, jeg lige nævnt uh, Kong Lear, som du spillede sidste ja. år. Ja. Og, og, og du har jo... Altså, I Aarhus du, Teater. Præcis. Og du uh, er jo en af de skuespillere, som ligesom bevæger dig frit rundt, virker det til, imellem de forskellige uh, formater, altså teater, film, uh, serier osv., Har du egentlig selv en præference? Uh, altså, jeg tror jeg har nogle gange tænkt over, hvad jeg mindst vil øh, ville af med, hvis, hvis, jeg skulle... Og det var nok teatret. Altså teatret har jeg... Synes jeg, at jeg bliver klogere af at lave. Jeg bliver ikke nødvendigvis klogere af at være med i en, en eller tv-serie eller sådan noget. Fordi det... Øh, altså hele den der sådan... Arbejdet med at vende tilbage til stoffet, have god tid til at forberede sig inden, øh, ændre lidt på nogle replikker, ændre lidt på nogle komme tilbage til det igen. Og sådan og det, det, holder jeg sindssygt meget af ved teateret. Men det er umiddelbare og det, hvad kan man sige, det er uforpligtende på den måde, øh, at når det er færdigt, at når filmdagen er slut, så er den slut, så kan jeg ikke gøre mere ved det. Altså med mindre de kommer og siger, det er helt af helvede til, vi er nødt til at lave det igen. Ikke? <laughs> øh, men, men, øh, men jeg har det også sådan med, med, film, at, at når den så bliver vist, det er måske også derfor, jeg ikke er så sindssygt optaget af at, og se det, og sådan noget. Ja, det er meget sjældent, at jeg ser det, jeg selv laver. Fordi jeg tror, jeg har det sådan, at hvis jeg, hvis jeg skulle se det, så skulle jeg være med ved klippebordet, og skulle jeg selv sidde og kigge de her tekster, der var blevet lavet, så ville jeg være med til at klippe filmen. Det kunne jeg godt tænke mig. Men at se noget, som andre har sat deres sidste hånd på, der er blevet lagt lyd, og der er bum, og det hele er klippet, det, har jeg jo, det er jo ude af mine hænder. Og der kan jeg jo, på teateret, der er jeg jo helt autonomt øh, Stort set frit stillet, ikke? jeg kan jo ikke pludselig lave det hele om og bare gå ud og så spille resten i kantinen eller sådan noget, men, men jeg kan i hvert fald, øh, jeg står med ansvaret for det hver aften, øh, fra start til slut. Og den, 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 øh, den frihed eller ansvaret der, det kan jeg rigtig godt lide. Altså, jeg har sådan, når jeg har spillet den dag, så kan det ikke laves om. Altså, så, det, det, det er så meget mere en lige nu og her oplevelse af at lave film, ikke? Du skal bare være der, det, det er sekund, og være helt åben og parat. Øh, der kræver teatret noget andet af, mine, af mit intellekt, synes jeg. Mm. Nu skal ikke, fordi det skal være sådan, at vi kigger tilbage på hele din karriere. Nej. men nu ser Nej, så. vi du har du har været altså i gang over 40 år som, ja. som, som skuespiller. Øh, altså, hvornår, Hvor og hvornår har du hentet. Det er de mest tilfredsstillende øjeblikke i din karriere? Jeg kan huske en gang, jeg spillede Per Gønt på Aalborg Teater, da jeg var seks sæsoner deroppe. Og det var, der var blevet øhm, lavet en scenografi, som var ligesom et flag, hvor der var nogle gangbroer ud mellem publikum. Og øhm, der står Per Gønt i en situation, hvor han står med nogle overvejelser, om han skal gøre det ene, eller han skal gøre det, er det den ene kvinde, er det den anden, et eller andet. Ikke? Og så, han stod, jeg stod sådan midt på scenen imellem alle de her publikummer, som sad i det røde felt, hvis man så Dan Og de sad alle sammen vendt imod mig. Og, og derfor jo meget mere sådan øh, mærk, mærkbare, end hvis man spiller af øh, som jo vi gør mest. Fordi det er vanskeligt at lave det om, med de her scener, der skal bygges om og sådan noget. Og den der fornemmelse af, at vi trak det samme vær. Altså... De var, jeg kunne mærke, at de var med i den overvejelse, som jeg stod med. Og det er jo ligesom, at vi alle sammen. Jeg var bare kanalen til formidlingen af det her af det her, af det her Ikke? Men jeg kunne fornemme, at alle ligesom bare nu tager den rigtig beslutning. Du, altså, at den, der, den der fornemmelse af publikum, det, det er sindssygt øh, givende. Altså. Men man opnår det måske ikke så tit. Altså, mm. Der er, der, er meget sådan, øh, der er meget søgen efter det der moment, hvor, hvor ting går op. Og det er sindssygt vanskeligt at lave godt teater. Det er bare sindssygt vanskeligt, fordi der er så mange aftaler, som, og der er så mange individer på scenen, og der er, der er så meget, der skal gå op, der skal klikke, for at de der korte momenter de pludselig opstår, og så bare som en eksplosion, ikke? Mm. Jagter man dem lidt så, som skuespiller? Jamen, det kan man heller ikke rigtigt. Du kan ikke jagte nuet, så Det er ligesom, når du registrerer, at du er lykkelig, ikke? så skal du endelig holde din kæft med at sige det i hvert fald. <laughs> Fordi, eller tænke det bare. Ikke? Fordi det er som om, puf, så er det væk. Ikke? Mm. Så er du igen bevidst om, hvad det er, du sidder midt i. Og sådan noget. Um, så man kan ikke rigtig jage det heller. Men man kan selvfølgelig være opmærksom på, på gode momenter. Og, um, og, og det er jo ikke nødvendigvis bare... At det er, er latteren eller sådan noget, det kan også være et, et dybt suk, der kommer fra salen, hvis, der, hvis man er med i en situation, som siger, nej, det gør du ikke, det siger du ikke. Åh nej, han sagde det, og sådan noget. <laughs> altså, ja. Når man kan sådan mærke, det som kan skæres ud i luften, øh, så, så, er det, så er der ikke noget, der er ret meget bedre. Og det øjeblik der, der kunne jeg næsten mærke, nu når du genfortalte det, Jens. Ja. Øh, det kan jeg godt forstå. Øh, nu skal jeg lige tiden endnu længere tilbage, ja. fordi du er vokset op i åder med en far, der er bager. Ja. og der, det dufter jo ikke ret meget skuespil. Nej. Æh, så hvornår øh, bliver du klar over, at du rent faktisk gerne vil være skuespiller? Ja, det, det er, jeg er helt bevidst om, hvornår det sker. Øhm, altså, det sker selvfølgelig gradvist i løbet af skolen. Altså, jeg finder ud af, at jeg er ikke er øh, altså super skarp til at sidde på en stol og tage imod undervisning. Du har lidt ADHD, det ville du have i dag, eller ja, måske hvad? måske havde jeg fået en, en form for diagnose, i hvert fald ilirøven. Øh, men Det er <laughs> ikke en diagnose, vel? <laughs> men, men, øh, ja, jeg trivede sig ret godt med de der, øh, altså, kom ind, sæt dig ned, tag dit hæfte frem, skriv efter mig, lær det her. Øh, jeg var nok mere sådan en fysisk øh, dreng, ikke, som havde behov for at, at, at relatere det til noget fysisk. Og der havde jeg øh, en lærer i de helt små klasser, som, hvor vi et par, et par år gik vi i skole om lørdagen også. Havde vi lige et par timer, hvor, vi, hvor ens forældre kunne slippe for en, og så var man i skole et par timer, og der dramatiserede vi sådan nogle øh, små historier og sådan noget. Og, og der var han meget ops på, og, og, og det lykkedes for mig. Det kunne jeg godt mærke. At det hvor gammel var du der, siger oh, det, det er meget tidligt. Det, okay. det er, er en 7-8 år. Men så sker der det, at jeg havde været til fodboldtræning. Jeg havde selvfølgelig spillet fodbold og håndbold om vinteren og sådan noget. Og så kommer jeg hjem, og alene hjemme af en eller anden mærværdig grund, husker jeg det i hvert fald som at jeg er alene hjemme. Tænder for DR, som jo var det eneste kanal man kunne se. Der var der en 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 en, en teaterforestilling der hed Arturo Ui fra Berliner Ensemble i Berlin med Eckhart Schall i hovedrollen som Arturo, øh, som er sådan en øh, en gangster type, som var sådan lidt Hitler øh, øh, udseende, som han var sådan en folkeforfører, ikke? Og han var så meget kropslig og meget sådan øh, Akrobatisk i den måde, han spillede på. Og i det hele taget var det sådan en meget fysisk forestilling. Og jeg var bare sådan helt... Wow! så det er jo, det er jo alt det, jeg godt kan lide. Det er fysikken, det er det der med at, at tage røven på folk og bilde dem noget ind, og så trække tæppet væk under dem og sådan nogle ting, ikke? Alt det der gøjl og... Øh, og, og det, altså, det slog mig simpelthen bare. Jamen, det er jo det. Det er jo for fanden det, jeg skal. Det er jo der, jeg hører til det er helt helt klart, over. Det, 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 var, det var det der gjorde det. Ja. og så var det sådan set bare at blive blive ved med at gå efter det. men så, var, jeg kunne jo ikke komme ind på nogen teaterskoler, fordi med det samme efter skolegang og sådan noget så jeg kom på teatret i Aarhus og var regissør, altså teknisk koordinator i sammenlagt fire og et halvt år, øhm, indtil jeg blev så gammel, at jeg så kunne søge på teaterskolen. Mm. Øh, og der var jeg også moden så altså sprængfærdig. Af, af moden. Jeg havde set så meget teater i Aarhus der og, og, og gæstespil og alt muligt så jeg var mm, ja, der var sådan altså, du var klar. Jeg var, jeg var så klar. <laughs> Men har du er du er, har du nogensinde været i tvivl, er det det rigtige valg du har truffet? Har du nogensinde været i tvivl om du skulle noget andet? Ja, i kort øjeblik har jeg tænkt noget andet, noget med altså, at gå og bygge i stedet for for eksempel gå og at have med træ at gøre eller Altså, men det tror jeg, at mange af os har sådan en, en eller anden form for kattelem. Fordi der kan være nogle perioder, hvor ting enten ikke lykkes, eller eller hvor det måske er nogle kedelige roller, man spiller, og der er gået lidt brødarbejde i det, ikke? og man skal bare spille 35 af dem, og det er bare ind. og det er lidt kedeligt det her, hvordan fanden får jeg det fornyet? Ikke? Så kan der jo godt komme sådan en metaltræthed. Men jeg vil sige, at hen over de 40 år, så, der har jeg da mest, mest været glad for mit valg øh, og jo har, er blevet forkælet jo også med at have været med i nogle um, skide sjove ting. ja, fordi har du, ser, ser du på det, fordi det er jo gået, når man ser på det udefra, så ja. ser det ud som om det er gået sådan rimelig, rimelig glat. Eller, ja, det, kan, det, er det kan man selvfølgelig sige. Altså, er det også din egen følelse? Har, føler du, at du har har måttet slide og arbejde hårdt, eller er, kom, er tingene, har du været heldig, har tingene kommet forholdsvis nemt til dig? Hvad er din egen sådan, overordnede, mest dominerende følelse? Jeg synes, jeg har arbejdet hårdt. Jeg har også været heldig øh, at og, mødt nogle mennesker, som man så igen har kunne genoptage nogle andre forestillinger med og sådan nogle ting. Men jeg synes, det, det er et øh, det er slidsomt arbejde. Det er det sgu især selvfølgelig, når det er vanskeligt, især når det, det er ikke rigtig bare kører af sig selv. Ikke? Når det gør det, så er det jo bare, høj, så kan man pludselig jonglere med syv bolde. Øhm, og så er det de gange, hvor det ikke bare går så skide nemt. Mm. Jeg har også, synes jeg, i, min, i mine unge dage øh, været meget mere sådan, altså været opsøgende, øh, foreslået stykker til teater og øh, for også at, at prøve at komme til at spille noget, som ikke lige var det, jeg før, i første instans vil blive kastet til, men altså prøve at, ligesom at give andre mennesker nogle andre briller af mig på, som kunne se mig på en anden måde. Og det må jeg jo selv være med til sådan at, at påvirke. Ikke? Ja, fordi det der med udseendet, øh, Jens, i forhold til hvor meget det har spillet en rolle, fordi jeg, at du har selv udtalt, at du er sådan en, at du kan spille alt fra et jakkesæt til en, hvad er det, en, en landmand, øh, har du sagt, ikke? Altså, Krofatter var det. Ja. jakkesæt, Krofatter og en, en landmand. Og du med dine egne ord ser, fordi du ser til forladelig ud. Mm. Altså, hvad rolle har tror du dit udseende spillet i forhold til det du er blevet castet til? Jamen ja, det tror jeg spiller en enorm rolle. Især casting til film er jo meget mere, hvad kan man sige, enkel eller øh, altså gennemskuelig, kunne man også sige. Ikke? Hvor, hvor, når du laver teater, så, jeg mener, der har jeg jo spillet Hitler, for eksempel, i, uh, på teateret. Jeg har spillet... Ikke den så tilforladelige type. Men ikke sådan lige frem, <laughs> men, men, virkelig et fjol, ikke? Altså, af, altså, et narhoved af rang. Uh, og jeg har spillet klovne, jeg har spillet... Altså på teateret får du jo lov til, på en helt anden måde jo, at, at bryde dine grænser. Det er også det, der tiltaler mig meget, for Fordi ellers altså, skulle jeg netop have spillet den der uh, bankdirektøren, der kommer ind og stikker sønnen en flade, fordi han har gået og grænset på en pige i gymnasiet, eller det, altså, du ved, ja. Eller den hyggelige. Eller den hyggelige, ja. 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 Øhm, og det, det er sådan noget med en, sådan en måske sådan en, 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 en lidt en sådan en maskulin klisché øh, øh, sådan væren, altså ikke, ikke sådan stik for meget af øh, øh, altså men det kan jeg jo tillade mig på teatret, mm. og det er jo det, der er så, så skide sjovt og fedt. Og der kan man jo spille den det, altså det største øh, koldbøtte, altså, man kan forestille sig. Og det ville jeg måske ikke være blevet kastet til på film, fordi det er som om, at de caster mere safe. eller Nå, men det er jo ham, der kan spille det der. Mm. Hvis, hvis vi bare får ham med til den, puh så har vi, så har vi i hvert fald landmanden hjemme, ikke? eller den rolige far, eller den, ham, der sidder over i sofaen. Og, øh, ser du månen, jeg ligger ikke rigtig kan formulere og træde i karakter, måske, og det, det må de andre så gøre, ikke? Altså, en Altså, mm. yeah. jeg, synes, jeg synes, teateret giver mig frihed til at, spille nogle større gøjler, end, end, jeg får lov til på film ofte, ja. oftest. Ja. Men er der så er der noget tilbage, hvor du sådan, altså er der roller, er der karakterer, er der genre, er der noget, som du føler, du faktisk ikke rigtig har fået lov til, eller du ved ligesom, øh, hvor du har fået lov til at, at, at lege, som du godt kunne tænke dig. Altså jeg synes, det kunne være sjovt at spille en, altså en virkelig, virkelig stor hovedrolle på film. Altså en, som, hvor du kan, hvor du kan hvile meget i dit udtryk, hvor, hvor kameraet er klistret nærmest til dig, øh, så, du, øh, så de ikke kan klippe dig ud, eller de ikke kan klippe dig mindre, eller de ikke kan... Øh, men, men hvor, jeg, hvor jeg i højere grad føler, at, jeg, at det, det er min film, den her. Det er mit fjes eller det er min krop, der, der er den her. Mm. Øh, det, det synes jeg måske, jeg mangler, hvis jeg overhovedet mangler noget. Øh, men, men det er jo også så, så snart forkælet at sidde og bede om det jo. Øh, jeg, jeg vil gerne, gerne se den. Jeg vil gerne se den. Hvad skal den handle om? <laughs> jeg har lige tre hurtige Jens. Ja, Som jeg Må øh, jeg også skal det. svare hurtigt på eller hvad? Ja, øh, det må du selv om, men ja. det kunne godt være sådan. Det skal i hvert fald komme lige fra leveren. Yes. Ikke? Øh, skal skuespillere og kunstnere deltage i den offentlige debat? Ja. Har du selv gjort det? Ja, nogle gange har jeg. Ja. ja. Hvad bruger du mest tid på på sættet, når du ikke optager? Griner og snakker med, med mine kolleger og laver fisa-ballade. Det er så mange af jer bare bruger mest tid på at snakke med hinanden, når I ikke er på kamera. Det sidste her. Hvis dit liv øh, skulle være en film, hvilken genre ville den så være? En dansk, en dansk folkekomedie. Godt svar. <laughs> Tusind tak for din tid, Mellemå. og uh, held og lykke med ridder Lykke til, uh, ja. til Oscar. Vi ja. krydser fingre. Ja, det gør vi helt bestemt. Det ja. gør jeg også.